Ej, hvor grimt. Det bliver aldrig dig. Jo, det gør. Nej. Jo. Det bliver mig. Det bliver mig. Og faktisk så får jeg den om 2,5 år. Ej, okay. Jeg tror bare, jeg Slykkerne. Eller hvad er det? Det er smidstegn. Det skal også være lidt her, det tænkte, du skulle ikke snakke klogt på nu af. Du ved den der på. Det skulle da ikke være noget problem. Lol. Ej.